Men du har gået og klynket. Men jeg tror, vi tog. I dag har vi øveweekend. Kom med. Den 24. august. Hej og velkommen til venteværelset. Kom med. Det bliver ikke meget bedre. Og herinde. Men vi må ikke gå derind. Men de øver bagesangen. Der er ingen boss at bage. Der er ingen bånd, der binder. Ja, Renegade. Look at this, y'all. Hvis I her, så er der en rigtig masse lækker kage. Nej. Det var frugt. Prøv at se det der. Altså, hvem har lavet det der? Det er det fedeste. Ej, se den der. Ja. Har du lavet den, Hubert? Nej. Og se, hvor flot den her Pinocchio er. Pine Zero OKO. Yes. Oh my god, det er en prøve. Øvningssang, den er så rigtig bred. Okay, jeg tror det er... Så den sang, I hørte, er den bedste sang i hele forestillingen. Er det din solo? Det er nemlig min. Det er nemlig lige stoppet. Eller nej, undskyld, er det ikke Emmas solo egentlig? Jo, det er faktisk Emma, der er stjernen i det. Kom, så går vi ud til kagen. Så kan du lave sådan iconic, ligesom på Tina af dem, der kan det var sådan, er der ikke mere kage? Og så kom der Sofia ud. Det her klipper vi ud. Er der ikke mere kage? Så det her er kagebrød, hvor der plejer at være kage, lige nu er der bare frugt. Er det bagom? Ja. Hej. Ja, den er til. Jeg vil bare lige sige, at de her gulerødder smager virkelig godt, og sådan, normalt så plejer jeg aldrig at spise frugten og grøntsagerne til øveweekend, fordi sådan, jeg gemmer det til kagen, men jeg vil bare lige sige til fremtidige øveweekender, altså sådan folk, der skal til øveweekend i fremtiden, vil jeg bare gerne sige, at I skal ikke undervurdere frugten. Den er faktisk ret god. Ja, det er det. Hej, det er mig på pladsen. Lige nu er vi til øveweekend på Eventerteaterets forestilling Pinocchio. Mit navn er Lian Varmer, og skal den her søge mig op på Google, jeg kommer rent faktisk op. I vil til med senere, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det er 10 spørgsmålstesten. Det er 10 spørgsmålstesten. Nummer 1. Hvad får du, hvis du ganger 2 med 2, og så bagefter plusser det med 10? Nummer 2. Hvad får du, hvis du ganger diameteren med pi? Hvornår går den brune bjørn i hi? Nummer 3. Min far han hedder Bjørn. Er det ham du mener? Jeg hedder Lille, og jeg spiller garn. Jeg er en bagerobot, så selvfølgelig spiser jeg slik. Jeg er en slikrobot. Har du bagt kage? Jeg har taget boller med. Ja, okay. Hjemmebagte kvikliboller. Okay. Hjemmebagte kvikliboller. Så du er ikke en ægte bagerobot? Bevis det, bank her. Nu er vi i gang med at øve. Og Hej, Larry. Hej, bagom. Fået pizza? Vi har fået pizza. Vi er ikke pizza, men vi har fået pizza. Er du sikker for? Er du sikker? Så er der pizza. Er der ikke tallerkener? fucking nice. Vi har arbejdet så hårdt i dag. Vi har worked så meget. Nej, hvor bliver jeg af? Der, Lukas. Det siger du! Nej! Så får I hver især en opgave. Vi skal lave en lille visning på maks 10 minutter hver gruppe. Maks 10 minutter. Som vi viser i aften. Ja, okay. Vi håber, at I de næste par timer får en helt eventyrlig oplevelse. Rigtig god fornøjelse. Jeg har valgt en vej, jeg går. Forkert. Nå, okay. Se dig ned, men jeg ønsker ikke.
Vil du give fløfter? 2 meter væk fra hovedrollen. Jeg får aldrig lov til at være hovedrollen. Vi har snakket om det der, han er 13. Du skal ikke gå hen og lave katten, du gør. Tak for det. Så bare træk tilbage, så fyr den af. Okay? Kan vi ikke aftale det? Jo. Kan vi ikke aftale det? Jo! Ja, hver eneste dag, gør vi alt du vil have. Vi tænder fordi vi er dit egen KI. Hvis du tror det er en fejl, skal du lytte til os. For det er ikke slaveri at have sit egen KI. Ej. Uha. Nu skal jeg ind til prøve. Ej. Hvad? Hej Elias. Hvad laver du? Jeg filmer bagom video. Hvad med dig? Jeg skulle på vej ind til prøve jo, men... Nej, hvor vildt. Nu må jeg jo lige sige hej. Ja, det er du vel nødt til. Hej. Nu står vi her og sådan... Jeg spiller skolelærer. Han er virkelig sød. Du skal have noget kaffe. Bare Mille og Sofie. Når klokken den slår 12. Bare Mille og Sofie. Nu, det I kan høre musik. Det er paraden, der øver. Det er dem, der laver ting i pausen. Og det bliver fucking godt. Det er her mig og Elias, vi arbejder. Ja, vi arbejder her. Det her, jeg står for alt. Ja, det er faktisk også der har skrevet manus. Det er faktisk mig, der har skrevet manus, og jeg har faktisk også lavet alle dansene, alle sangene, og den der krav, der hænger lige der. Ja. Det er Craig. Det er tilbage. Hej, cute. Det er tilbage. Jo, okay. Hej, Bager. Hej, Bager. Hej. Det her, det er min kæreste Tue. Vi har været kærester nu. Vi har været kærester nu. Siden jeg mødte ham, tror jeg. Og det har været seriøst det bedste nogensinde. Vi har været i biografen. Vi har været i Tivoli. Du ved, vi har virkelig hygget sammen. Og han elsker mig. Kan du kanin kage være andre steder end de dem? Fix. Altså, det er faktisk lidt ulovligt. Har I fundet ud af garderoberne, eller hvad? Nej, jeg spurgte bare Jojo, om jeg skulle være sammen med min kæreste Tue, men så sagde hun sådan... Og så var jeg sådan... What? Og så sagde hun sådan... Og så var jeg sådan... Så, ja. Nå, spændende. Ja. Og mig og Tue, vi kan jo ikke holde os fra hinanden, altså sådan mere end 5 minutter. Altså sådan, han kalder... Kan I høre ham? Han kalder... Tue har cheatet på Lukas med mig. Oh no. Tue, jeg glæder mig til at se dig senere. Vi ses i studiet, venner. Det bliver så super fedt, når vi bliver et hit. Nej. Hej alle sammen. I dag er det den 8. september, og vi er i studiet igen. Traditionen tro, har jeg lavet introen. Så velkommen. Stop med at give ham kameraet, det bliver sådan en ny sag. Hvad så? Hej og velkommen til Katarina Takeover. Jeg ved, der er rigtig mange, der har savnet Katarina Takeover. Du ser så sur ud. Det er sjovt, de er så begyndt Ja, jeg forstår heller ikke, min lærer. Velkommen til studiet. Jeg har lige optaget noget rap. Så du i 3.G? Nej. Og nu sidder jeg med Andrea. Ja. Hej. Og de andre. Og vi hygger på det. Og vi har det så godt. Og Julie, hun har lige fået perm. Perm. She's my idol. Det er fordi, hun gerne vil ligne mig. Og Freja, hun har spillet blond, for hun gerne vil ligne mig. Så jeg tror også, at han skal have pause på. Nej, men jeg vil godt have det. Mig? Ja. Så Larry, han er the nye it-boy. Alle pigerne går vilde. Prøv at se. Bitch, I'm him. What?
Der er en grund til, at jeg ikke har slipslæg noget igen. Hvorfor det? Og du filmer mig, simpelthen. Jeg vil bare gerne vide, hvorfor du ikke har stripsling. Jeg har ikke strips, fordi det er ikke det, man bruger til at binde folk op med. Hvad? Tuber håndjern med for. Hej. En lille update for hende. Nå, er det så? Jeg troede, det var fedt. Jeg har lige sagt... Det er sådan en teaterdreng, de manspreader. Lidt sejere end andre, fordi vi teaterdreng. Fødderne løftet op. Klar. Det der er en virkelig gode til positionen, så siger det. Der er virkelig godt lys over. Det går skide godt. Vi er 2 timer bagud, men det går skide godt. Og vi har været 2 timer bagud, fordi Katarina ikke kunne finde ud af rap. Det er faktisk overhovedet ikke rigtigt. Jeg tror, jeg Du ligner en filmstjerne. Stik min tær. Hvad kan man sige i dag? Man kan sige, at vi glæder os til pizza. Hej! Har det været fedt i studiet? I studiet? Ja, det er bagom. Nå, hej bagom. Ja, det er virkelig fedt. Vi skal lide tis alle sammen. Kom her. Kom. Jeg vil bare lige sige, at alterne lige har indspillet. Og det var one take. One take. Fuck, jeg er soprano. Hold nu. Hvorfor drikker Gordon Ramsay ikke Mathilde? Ja. Det kan jo. Lige om lidt går løven berserk. Den sagde. Jeg tager den her på. Hej alle sammen, jeg hedder Lukas. Det her er Julia Birkov. Ingen kender hende rigtigt. Så kan vi... Det er tilbage. Hej, i studiet. Hvordan går det i dag, Susanne? Det går så godt. Sådan. De synger som en drøm. Ja. Hubert er lige faldet. Hvem var det, der kom? Hubert er lige faldet. Hubert, hvordan har du den med, du er den første, der nogensinde har faldet på Art Recording Studios? Jeg kan godt lide at være den første. Ja, ikke? Ja. Godt gået. Nej, jo, jeg har. Min kæreste står lige der, ikke også? Nej. Flow. Har du ikke stoppet med at filme, siden du var ude og filme os? Ej. Færdig. Halvdelen er det ikke. Halvdelen? Jeg tror, at den pose er til mig. Okay. 80% af de her poser er til dig. Men jeg ved ikke, om det er mega min skal. Men fuck har bestilt gulerødder. Hvem har bestilt gulerødder? Carlo? Nej, det er noget, der kommer. Er det dig, der har bestilt gulerødder? Ej, er det der? Hvor er gulerødderne? Nej, det har du ikke. Fede. Altså, hvis jeg havde gjort det, var det sjoveste. Kom med gulerødderne. Nej, fordi Julia tager dem. Må jeg smage en nugget? Nej. Altså, pas nu bare på dem der. Har I Nej. katsting? Nej. Hvor er det? Nu er jeg lige lidt kameraluder. Så blev det min tur. Den. Ja, men det er fordi, nu er de vant til de andre kameraluder, så nu må jeg også gerne lidt. Ja. Det minder mig så meget. Nu er det første gang, jeg har en rolle i efterårsstykket. Det vil sige, at jeg er blevet kvalificeret til at være en vaskeægte kameraluder. Hvad minder det dig om? Yes. Would I be part of your symphony? Would you hold me tight and not let go? Symphony. Jeg synes, det lyder så godt. Ej, hvor godt. Du kom simpelthen tilbage. Ja, jeg kom tilbage for at høre alle mine søde venner synge. Og spise mine bøger. Har du fri, eller vil du gerne have fri? Er det tegnsprog? Er det SOS? Det er SOS for at hjælpe mig. Jeg er i en farlig situation. Nu er du... Hej bagom. Hej. Hej. Vi er færdige. Er vi det? Tror vi. Jeg er færdig. Håber vi. Fordi at... Måske indspille sin Studieindspilning 2024. Altså Lili, vi er færdige. Har vi kørt Ja, vi har det. Tak for jeres Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses ikke i morgen. Ikke i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Tak for det. Tak fordi I så meget. Det har været... sorry, Jojo. Det var så hyggeligt. Det var så hyggeligt, at I ville se mig synge min solo. Det var så hyggeligt. Følg med. Kom ind og se det.
så er vi done med studie. Det har været rigtig hyggeligt, men det har også været rigtig varmt og rigtig langt. Og nu er vi klar til at prøve kostymer næste weekend. Så vi ses der. Velkommen! I dag der skal vi teste kostymer. Wow! Men vi skal spille kostymer. Og vi glæder os mega meget. Jeg har aldrig prøvet at gøre det, det er helt nyt. Det er sammen. Nå ja, det er første gang. Hej Emma. Ja, det er mit kostyme. Det er bare det her. Det er bare det der. Man kan også åbne. Nej. Ja, det er ret fedt. Vil du sige noget? Ja, vi har kostymedag i dag. Det er nok blevet sagt. Nej, ikke rigtigt. Vi har kostymedag i dag. Det er mega hyggeligt. Der er god stemning. Men det bliver en lang dag. Ja. Yes, vi glæder os. Ja. Ja. Jeg se lige Julia. Julia, tør du vende dig rundt? Sådan, vi skal lige have et billede af mig her, og så skal vi have et billede af hende der fra Harry Potter, hende der hulkende Hulda. Ja. Stop. Ja. Hvad så? Har det godt? Ja. Lidt træt. Ja. Det er lidt... Ja, altså jeg har fået de største fucking øjne med mig på, sådan jeg ligner. Altså jeg kan ikke se ud af mine øjne, sådan jeg er blind. Hej Julie. Ja. Wow. Tjek det her. Hvis jeg sparker nok med mine sko, så ryger de bare af. De sidder så dårligt fast. Det er ligesom at være soldat igen i Robin Hood. Har du set mine støvler? Ja, de sidder der. De er da fede. De er kæmpe. What? Ej, må jeg ikke godt forstå det? Hvis du ikke vil have dem, så må jeg gerne have dem. Jeg tror, jeg kan passe dem. Er de ikke sådan? Det tror jeg også, du kan. Okay. Okay, jeg kan næsten passe dem. Jeg mangler dem. Jeg skal have sådan en lang trenchcoat. No. Og jeg skal have rynker i ansigtet. Jeg skal have gråt hår. Jeg skal sådan, så lige nu ligner jeg ikke en gammel mand. Altså, skal du have ryg på, eller skal du farve dit hår? Jeg tror, jeg skal have farvet mit hår. Karl sagde, jeg lignede en hjemløs. Altså, men det er sandt nok. Hej og velkommen til gennemspilling i kostymer. Følg med. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal tage med. Så er det nok, Lukas. Så velkommen tilbage til så har vi det lige igen. I dag plejer Andrea, som er bag kameraet, hun plejer altid at lave indflytninger. Og i dag der lavede jeg dem så. Det kan vi godt se. Fuck, hvor det her. Vi filmer lige Andrea. Skal du have tandlagt på? Nej. This is the queen. Det er hendes kostyme. Og hvor tandlakken? Jeg føler mig, nej! Og hvad der er under? Jeg føler mig som, altså jeg kan godt sådan have min kjole, uden der sker noget med den. We are revolting children living in. Ej, jeg får endelig lov til at leve mit fulde Matilda moment. Ja, så er der en skumpelus. Sammen med alle Matilda-børnene. Og det her kan vi ikke sige nogen kommentar til. Det er ikke det, altså noget for sig. Og så er der nogen, der sidder på min stol her, som ikke skal sidde på min stol. Hvad så? Hvad laver du så? Skal det passe? Den er min nu. Nej, der står vitterligt Lucas Grande på den. Eller det gør der snart. Nej, kom. Hele dagen. Ej, Lukas, det er Stop! Så det... Og man kan desværre ikke og det her er mit flotte kostyme. Ej, der kommer min kæreste. Tue, kom tilbage. Tue. Så han skulle på scenen nu, så sådan, han kunne ikke være sammen med mig lige nu, men han tit vil han gerne. Okay, jeg gør det. Ej, kan man ikke have det? Ej, kan du ikke lige vise alle dine Rolex stands? Okay, nej, for jeg har aldrig gjort det bagom faktisk. Okay, hvad? Ja. Der er to moves, ikke? Her, godt. Det er en tutorial, det her. En tutorial. Den første er, tag din højre hånd i knæhasen. Din venstre hånd går også i knæhasen. Og så samler du benene. Og så er det bare at komme derud af. Selvom det ikke er, så er der det andet move. Så er der det andet move. Det andet move. Det er også ret fedt, det kræver lidt mere rytme. Der, de her heste kommer man med. Dem her. Og så skal man ligesom... Altså undskyld, man vil ikke kostyme. Hvad siger du til mig, din fucking svamp? Hej, mit navn er Lian. Klassedreng her. Vi er til kostymeprøve og gennemspilning i dag. Så og vi har nogen i kostyme. Så det der er spændende. Du har sgu da også kostyme på. Jamen jeg er fængselsdreng. Altså. Jeg har...
Julia, har du det godt? Nej. Men ja, jamen det er faktisk, I love the costume. Tak. Jeg er klar til at trykke i den. Hvem er det, der har fødselsdag i dag? Emma! Emma! Skal vi og ser i kor. Vi håber, at du får en dejlig dag med far og mor. Der er fødselsdag. Jeg hutter tandlak på, fordi Trine hun har mellemrum mellem tænderne, så... Så det er lidt tørre. Ej, er det grimt. Det er også lidt fedt, ikke? Ja. Ej, shit. Det er ikke skarpt, men det lever vi med. Jeg ved ikke, det... Noget vi har fundet ud af, det er at hende der spiller Tara Andrea, hun har mistet noget af sin fortand. Hun har fået den skåret. Hende der spiller Trine. Det samme. Hun har mistet noget. Vil du fortælle os, hvor din tand er blevet af? Jeg har faktisk gået all in på min rolle i år, så jeg har taget til tandlægen for at lave et permanent hul i mine tænder. Det er fandme dit. Hvor er det godt spillet. Tak. Det er virkelig godt. Og det er det, man kalder for method acting. Mit liv er blevet tomt, men nu er det til. Jeg skriver koden om. Hvordan kunne det dog ske? Savnet var for stort. Så fik jeg en idé. Nu trykker jeg command control S på de minder, der er bedst. Butter op for din krop. Nu tager jeg chancen. Giver dig liv, giver dig liv. Med elektrisk stød bliver du blod og kød. Giver dig liv, giver dig liv. Jeg har håb for dig. Du skal redde mig. Jeg kan ikke få ham tilbage igen, men du kan blive min søn og ven. Du er koden til at komme videre. Algoritmen den skal være sund. Den består af 1 og 0 i bund og grund. Det er koden til at komme videre. Jeg giver dig liv. Men hvad vil du gerne sige, Ella? Jeg vil bare gerne være med. Jeg vil også gerne sige, at det er bag. Jeg vil bare gerne være med. Det er bagom, og derfor. Men på fredag rykker vi i glassalen, og så har vi nogle af os er fri næste uge. Og så har vi premiere. Er det ikke næste uge, vi har premiere? Jo. Oh my god, er det premiere 11 dage? Det er fucking sindssygt, mand. Ja. Så hvad laver vi her som det sidste, inden vi rykker i glassalen? I dag der har vi noget sangundervisning og noget dans. Synge lidt. Vi har sang. Skoleeleverne. Vi skal synge baser. Og så i morgen så er der en gennemspilning, tror jeg. Og så er vi fri torsdag, fordi vi rykker ind fredag. Så fedt. Sofie Emil. Ej, det står. Ej, Andrea. Ej, det er det. Hvad siger du? Danish film. Jeg laver en transition til glassalen. En tango eller vals. Hvad? Jeg troede, du ville dreje med. Det vidste jeg ikke, det var mig, der ville dreje. Jeg laver en transition til glassalen. I kan mig ikke. Velkommen til glassalen. Ja. Okay, kan I fortælle, hvad vi laver i dag? Ja. Indtil videre er vi bare kommet klokken 3. Klokken er 15:56 nu.
Og Vi har faktisk ikke lavet så meget. nej, vi har bare siddet og kigget på de fantastiske medvirkende. Ja. Jeg ved faktisk ikke, hvad de er i gang med. Jeg tror, de er i gang med noget staging. Præcis, Ebba. Vi laver dansestaging i dag. Ja. Men danser ikke. Men danser ikke. Så det er vi i gang med. Så ser jeg også om 5 timer. Stadig ikke lavet en skid. Skoleelever, det er den nye gruppe. Det er også dig. Ja, det er også mig. Det er faktisk også mig. Og jeg kan danse rigtig flot. Det er så godt, når folk skal til at stemme. Ja, du skal smile, husk at smile, ellers ryger du ud. Og aldrig hvile, ingen vil, så skælder dommerne ud. De er de bedste, allerbedste, som vi har her til lands. Du bliver det næste, der ryger ud i opdans. Dårlig omsætning. Tulla hopsasa. Det leger jo lige. Så er vi tilbage i over halvdelen af deres omsætning. Skal vi lave sådan en etablering? Jeg laver en etablering. Skal vi det etablering? Vi vil jo bare sige. Vi skal fortælle en hemmelighed. Faktisk så har paraden fået et nyt sted at være i år. Simpelthen. Skal vi vise dig noget? Skal vi det? Ja. Vi skal rette kameraet en lille smule herop. Ja. Det der sker, det er, sidste år, der var paraden jo under planen. Og der er simpelthen ikke plads i år. De er blevet så mange. Desværre. Så, der er på Slibaksplads en garderobe året rundt, og der må ikke komme andre ind. Ja, og ham der Rasmus Klumpmanden, altså det er han og julemanden også. Altså det bliver et vildt år. Alle de mænd. Men heroppe under taget. Under lyskronen under taget. Ja, under taget, nej. Der ser man altså paraden skjulested, og lige nu, så tænker man, kan det det? Og det kan du fande på, det kan. Og hvis du kigger hen på lufthavnen derovre, ja. Det er... det er ventilation. Det er ventilation. Lige der. Nå. Hvis det er med den på, så ser vi det. Okay, Johanna. Hej vloggen. I dag der er jeg i glassalen, og jeg sidder her på allerforreste række. Det er de helt gode pladser, og vi skal simpelthen gå i gang med min rolle, dansegennemgang nu, og det bliver bare godt. Er I klar? Vil I lige vinke lidt til publikum? Hej vloggen. Jeg har ikke sagt det nu, så vi er inde i glassalen lige nu, og vi har prøvet. Vi har lige haft min rolle, og vi tog den igennem en gang, og så var den done og perfekt, ikke også, Victoria? Og det er fordi jeg spiller den, at vi bare gjorde det en gang, og så var den perfekt. Ej, 2 gange, altså den første var jo bare sådan lidt en prøve, sådan for sjovt, ikke? Og så, ja, jeg er klar. Det bedste. Nej, I spiser ikke. Brian, du skal leve. Aussie forever. Ej, så forstærk min mand er. Kom tilbage, du. Jeg spiser eventyræbler. De smager virkelig, virkelig godt. Jeg tror, det er der nogensinde har fået. Jeg tror, det er æble. Nej, de smager altså det bedste perfekte æble, hvis jeg tænker på det perfekte. Jeg tror faktisk, det er en af de første eventyrtagede æbler, jeg spiser. Hvor er de fra? Ja. Der er ikke nogen, der ved det. Vi har en hemmelig æbleproducent. Jeg prøver Den er en særlig æblehave. Jeg får mikroport på. Jeg får i hvert fald rettet mikroport til. Så når jeg skal have den på, så behøver det ikke at stå og gøre det der. De laver lige nu. Det er sgu meget godt. Det gør han også. Og du har sat mikrofon på, Tom? Ja, det gør jeg. Det er bare så hyggeligt. Wow. Hej, Louis. Hej. Det er første gang, jeg er heroppe. Ja, og du skal have mikrofon på. Og jeg skal have mikrofon på, og det fuck mig altså. Ja, og du skal også have håndhold. Jeg skal også have håndhold. Det skal jeg også. Men jeg skal rappe. Jeg skal have den sejeste håndholdte. Den skal ikke sidde. Ja, det skal jeg nok. Nej, okay. Det er bare fordi, at han skal sidde og teste på de her varer. Ej, okay.
Vi står op i Microport-land. Ja, men hvorfor kan I kigge ned til salen? Det er da mærkeligt. Ja, der er et vindue her. Er der et vindue? Det er fordi, vi skal faktisk bruge det her i år. For første gang. Ikke os. Ikke os. Ikke os. Desværre. Jeg tror sidste gang det blev brugt, det var sådan noget... Det var Karl Konin eller sådan noget. Det var Robin Hood. Var det det? Du brugte Robin Hood? Nej, det var rigtigt. Det var i Konge og Tiggertøs. Ja, præcis. Fordi kongen han skulle vinke ud, og så kom der bare... Det var bare en handske, vi havde. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Som om vi var med. Men ja, det var bare en løvehandske. Jeg var ikke en skid med. Nå, men der er da flot her. En flot udsigt. Og så over på den anden. Det er godt. Så vi vinker. De vinker. Okay, vi går hen til drengene, okay? Ja. Så vi er klar, drenge. Ja, I behøver. Der var I. Okay. Jeg skal være stille. Altså, jeg tror ikke, det kan være så mange på samme tid. Så presser den sammen. Vi kommer ligesom op til jer, og så er I der ikke engang på. Velkommen til kontoret. Ja, den falder snart ned, så mange har jeg oppe. Tak. Tada! Ja. Så er vi her. Så før der stod vi derovre. Og nu er vi her. Det heroppe, det er Geppettos kontor. Det er mig. Her er jeg oppe. Jeg tror, jeg har oppe en gang i forestillingen eller sådan noget, så går jeg ned igen. Det er første scene. Så det er ikke engang, fordi vi ruller så meget. Det er den fedeste scene. Præcis. Det er min computer. Der er ikke noget lys på skærmen. Den... Det er så fucking fedt det her. Det er dag 2 i glassalen, og det er ingen ved. Men, I dag der har vi skifteprøver, altså hvor vi skal øve at skifte fra hver scene, fordi der skal rykkes rundt på rekvisitter og kulisser og alt muligt. Og imens at vi har det, så skal man lægge sin make-up også, fordi efter det så har vi en gennemspilning. Og så tror jeg, vi har fri. Har vi ikke fri? Ja. Vi har også lydprøve i dag. Vi har også lydprøve for første gang i dag, og så i morgen så har vi pressefotos. Og folk er sådan, har halv make-up på. Du er ikke begyndt på make-up endnu? Okay, en lille. Okay. Og der er også nogen, der har halv make-up på her. Er du, Sofie, færdig? Eller? Ikke helt færdig nu. Mangler alle trekanterne. Er det trekanterne? Okay. Nu har vi skifteprøve. Og vi har også skifteprøve hele første akt nu. Og du er med på skifteholdet? Det er jeg. Og jeg er med i hele første akt, så jeg sidder bare og kigger på. Fordi måske skal du lige op og lave en lille sang eller en lille... Emma, hun sad sådan her for sig selv i går. Nej, jeg gjorde. Jeg begyndte også at lave andre dansebevægelser. Nu står du der og ligner en, der synes det er for langt du. Ja, smilet skal tilbage igen, den klarer vi med en sang nu. Vi har en melodi til dig, som får dig op og flyve. Vi er her for at lære dig, at det er fedt at blive. Men jeg skal gå i gang med gennemspilningen. Den første inde i glassalen med kostymer også. Og det er også den første her i det hele taget. Så det er mega spændende. Og Emma er også meget spændt. Ikke Emma? Er du klar, Emma? Ja. Det er første gang, er det ikke? Okay. Altså, kan du huske koden? Nej, kan du huske koden? Nej. Så skal vi jo spørge Emma. Emma ved koden. Okay, hvad er det, vi skal? Ej, vi skal huske de der... Vi skal have gule trøje på. Nå. Ja. Men så er vi ikke særlig Secret Spy jo. Jamen, jo, vi blender ud ved mængden. Nå ja. Okay, det er vores kostymer. Sådan, så der ikke er nogen, der ser, hvad vi laver. Vi har en mission. Dagens mission er... Okay, der kommer en boks. Skal jeg give gave? Hvis der er nogen, der spørger, så skal vi bare hente stole. Ja, men vi kommer ikke tilbage med stole. Nej, vi kommer tilbage med kakao. Jeg skal over til mit gamle hjem, mit gamle høn. Også Andreas gamle. Vores gamle høn. Men det vigtigste er kakao. Det skal være den secret code. Hvad var koden? Ej, man kan også lave kaffe. Ej, altså se, det er kvalitetskakao. Det er ikke sådan lortekakao, det er kvalitet. Ej, du får lidt ekstra her.
Ej, det er så lækkert. Det er den bedste idé, Andrea har fået nogensinde, tror jeg. Det er super god idé. Ej, tak. Ja. Og tak fordi I ville se med på denne mission. Skål. Hej alle sammen. Har I et køleskab? Nej. Men har I et køleskab? Hvorfor har I det? Det havde jeg bare med. Hvorfor har vi ikke det? Det er fordi I er hovedrollerugen. Hvordan? Så vi skal have forsyninger jo, så... Ja, der er kun plads til et sixpack, men altså... Det var godt. Det er alt, hvad vi skulle til. Vi hygger i det. Ja, det kan jeg godt høre. Ja. Vi ses snart. Jeg kan ikke gå i gang, før jeg er helt klar. Okay, kameraet. Jeg skal så sige, at han har fået skøldkopper eller sådan noget. I er jo de mest stive-agtige to piger, for I får lagt make-up på. I lægger slet ikke selv make-up. Der er nogen, der gør det. Jeg vil lige sige, at jeg lagde faktisk en foundation, men det er også fordi, jeg har aldrig prøvet den her make-up på før. Nej, men Andrea, du skal jo lege med. Du er jo en diva, fordi du har din egen sminkør. Det er sådan noget råd, lægger jeg ikke råd. Nej, det gør du ikke selv. Altså, det råder jeg bare overhovedet ikke med selv. Guys, her der har vi diva. Ja, det gør du. Det ligner vildt, at jeg skal være med i The B-Movie. Altså sådan... Vi skal tage nogle pressebilleder. Vi skal tage det store billede. Vi skal gøre det lidt anderledes i år, fordi så efter det, så skal vi tage gennemspilning, hvor man så tager billeder på scenen. Vi har fået en rampe, så vi ikke bliver taget nedefra på en akavet måde. Er det ikke fedt? Så vi alle sammen får dobbelthage. Nå nej, det gør vi ikke alligevel. Eller dobbelthagerne under et meget sort. Altså, det er jo kæmpe. Første række. Ja. De kan sætte dig på første række. For lige at sætte dig på første række. Hvis jeg kommer sådan her, ikke? Kan du så se under? Ja. Kan man? Ja. Kan man? Ikke langt op, men jeg kan godt se under. Så bliver jeg bare her. Ja. Nej, det er ikke slemt. Ej, det er ikke så slemt. Hvor har du et kostume på, Julia? Mit version. Nå. Okay. Jeg er sød. Ej, er den til mig? Vil du sidde her? Ej, ja. Jeg vil godt være med. Du er med. Andrea og jeg er virkelig gode venner i år. Ej, det her det er det mest ikoniske, der er sket. Sådan... Prøv at se, hvor flot jeg er nu. And then the smile. Yes! Iconic, hun har også lidt shimmer. Har du stadig lidt shimmer i håret? Ja, det er slut. Svene har været ude og party. Hej, vi hedder Julia, og vi hedder også Katarina. Og mig fra de 20 Jylland i år. Det er ikke slik til mig. Og mig. Hvorfor er det neglefilter? Og smykker jeg ikke. Nej, jeg har ikke smykker på. Hvorfor? Fordi de er der blevet søde. Og det her er Josefine. Jeg har snart meget instruktør. Hej alle sammen. Hvordan har I det med, at paraden har taget gamle kostymer på fra tidligere forestillinger? Altså paraden faktisk oprigtigt. Nogle af dem er virkelig flotte, nogle af dem. Ej, jeg elsker faktisk nogle af dem. Jeg synes, det er snudt, jeg har fået nogle så ikoniske kostymer på. Ja. Men jeg skal sidde her og ligne en fucking punkt. Jeg vil bare lige sige, sidste år i Peter Pan havde jeg, i et juleeventyr havde jeg Alex Høgh Andersens skjorte på. Alex Høgh Og jeg var Ginger. Det var og du havde min trøje på. Fra Nissen Uden Navn. Ja, det hedder det. Du er basically den her. Jeg er basically Cornelia. Det er os, der har kyssebilledet i år. Ej! En tur! Hvad gjorde han? Hvad gjorde han? Hej, det er godt. Ja. Glæder I jer til gennemsnitning? At vi lige om lidt har taget så skal vi så gå tilbage. Vi skal bare sidde her og skifte til vores normale tøj igen. Og så skal vi bare sidde og se resten af forestillingen, indtil vi er fri. Er det ikke dejligt? Så vi har lige taget gruppefoto. Film min knæ, Andrea. Min knæ gør fucking ondt. Altså, det var painful. Det var painful. Man skal sidde deroppe på knæene i 3 timer. Altså, hvad sker der? Men det er også, det er jo til et godt formål. Nej, det er ikke godt. Altså sådan, ja. Ikke fedt. Jeg smiler med tænderne. Ej, gjorde du? Ej, okay. Jeg har gjort lidt af det hele. Laver vi græs? Min knæ ryster.
Er det om nu? Er det der sker her? Det der er godt ved skolepigernes kostymer, det er, at man kan tage den her af, når det bliver lidt varmt. Jeg tror aldrig, jeg har haft det mere dårlige knæene. Jeg kan ikke tage en skid ind. Nej. Jeg glemmer jo ind. Jeg kan ikke. Fordi der kommer til det. Alt er bare curry. Altså, mine knæ, de går basically indad. Jeg ser lige også helt til form. Det er færdigt jo. Der er vores dejlige fotograf, som skal op og lave nogle billeder nu. Det er så smukt. Vi ramte et øjeblik af. Hvad skulle du sige? Hej! Vi er de bedste venner her i dag. Altså lad mig lige komme forbi. Jeg har lige sagt til fotografen, der var her i dag, at han skulle godkende mine billeder. Eller jeg skulle godkende de billeder, han tog af mig. Du kan svære, vi lige lavede. Nå, vi har lavet pressefotos i dag. Ja, og hvad laver vi nu? Og nu skal dem, der er med i første akt, lave musikalsk gennemgang. Så det er også Karl. Det er mig. Skal også. Og dig, Andrea. Aran, du skal nok også. Men det skal vi andre ikke. Nej. Vi skal hjem. Vi ses i morgen. Der. Hej piger. Hej. Hvad skal vi lave nu? Vi skal til at lave musikalsk gennemgang af de store numre. Ja. Godt fanget dig. De allerstørste numre, derfor er vi først i hvert fald. Ja. I en brudevals. Cecilia Weber og Ida Proctor. Go girls! I dag skal vi lave rundvisning uden ham der, fordi han er ikke med. Fordi der er ikke plads til ham, han kan ikke være på kamera og mig samtidig. Du filmer bare. Jeg kan ikke lide, at jeg kan se mig selv. Lukas, du må godt gå væk nu. De kalder på dig deroppe. Jeg skal så på scenen. Hej. Bye. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til Freja og Julias rundvisning igen. Tradition 2, kom med her. Let's go. Og i år bliver det vildeste nogensinde. Wow. Ej, get it girl. Yeah. Okay. Okay. Der er ikke nogen adgang, men fordi at vi er 4 år, vi laver det til jer, så har vi fået lov. Det har vi. Freja, det har vi. Freja, kom ind. Værsgo, Romeo, spillet. Ikke snak, ikke tage på hinanden eller noget. Hallo. I år prøver vi det her med farve, og det vi elsker. Det her sted. Skud til Søren. Har vi op til scenen, men de er i gang med en prøve lige nu. Men vi er bare så seje, vi ikke med. Swifty min kære garderobe. Hør i Total Sunshine af Ari. Føj med Swifty-råben. Det er det klammeste navn. Ej, slap nu af, venner. Taylor Swift. Altså... Fuck Taylor Swift. Go Ariana Grande. Altså, her har vi den bedste garderobe. Altså, Diva-råben og Altså, det har du lige skrevet på det der? Nej, det er bare en fejl. Altså, Freja... Jeg er selvfølgelig også med, den er god der. Okay, kom nu bare videre. Ja. Nå, ja, der er ikke lige nogen herinde lige nu, fordi at de er alle sammen oppe på scenen, men det er jeg jo ikke. Du er jo helt sikkert der var nogen. engang, jeg var hovedrollen, men det er Ja, det er du ikke mere, Freja. Ej, hej. Jeg spiller gelatine, og jeg er ude. Hallo? Puha, stinker Puha. Det er Magnus, der er her. Der stinker Magnus. Det her, det er min kål. Er det ikke rigtigt? Videre, Freja. Hej, vi vil bare lige vise garderoben til bagom. Det Var her, lidt det er underholdende, min så? anden kæreste, Sue. Wow, hey, hvad? Er det ikke rigtigt, Sue? Bamse, kom nu. Ej, I er så slemme. Vi går nu. Du er så slem, du. Held og lykke, min mand. Sing godt. Kommer til duet med dig. Ej, lad nu være, Freja. Okay, videre. Ej, er hun her? Det er Frejas garderobe, det her. Er hun der stadig? Er hun der stadig? Er hun der stadig? Hun er der stadig! Jeg ved ikke, hvorfor det vi står i shit nok. Nu skal vi op og vise scenen, og det må vi ikke. So that's a secret. Vi skal være lidt stille, fordi at de er gerne med at lave den sang. Så sneak peek, eller... Romeo! Det er også min tredje kæreste i studiet. Hej skatter! Har vi Jeff? Jeff er en stage whore. JK. Ja, han er så opmærksomhedskrævende hele tiden, jeg skal gøre. Og her har vi Jens. Jens er hovedrolle. Og kærester med Alice. Det her, det var den gode rundvisning.
Jeg håber, at I syntes om det. Og så ses vi igen næste år. Farvel fra mig og Linda P. Andrea, hvordan? Det er mig igen, sammen med min friend. Du skal bare vide det. Man kan ikke se mig. Man kan ikke se mig fra mikrofonen. I skal se hendes ben lige nu, guys. Hvor er det her? Jeg holder sådan der. Okay, så kan man se. Vi skal alle sammen have på. Så kiggede I, man kan så næsten se på, når jeres kjoler. Ja. Også min. At hvad? På forreste række i hvert fald. Jeg kunne se det på 8. række. De vil gerne expose så sygt meget, fordi i starten havde vi ikke lavet sådan nogle cykelshorts, så der var Hvem har nogle cykelshorts? Hvad har du på? Der har lidt så syg. Eller hvad med en type, der kan svæve og flyve. Jeg var også dig det værste med. Altså det var lige ved. Eller vil du sige, at vi ikke har noget til dit nummer? Altså, der er et skift her fra duetten til min nye succes. Og de skal ligesom have to. Det er også et sygt skift, fordi de skal have 2 trapper ind, for de drejer sig, at de skulle køre. Så de skal have 2 trapper ind, en fra hver side, plus det der forhæng skal ind med de der træting også. Og det er ret svært at køre, og de skal koordinere sygt meget. Men nu har jeg tror vi har prøvet det samlet 15 gange. I hver gennemspilning vi har haft, så er det ikke lykkedes. Altså, det er sådan helt, jeg bliver sådan helt nervøs sådan, til premieren, så står jeg sådan, kan jeg komme ind? Vi har publikum på om sådan 3 dage. Yeah. This has got to work. Det er det værste. Teknisk kan man det. Altså, jeg tror, udover at falde i badet, ikke? Så det her er det værste. Men vi er færdige med første akt. At falde i badet er det værste. Ja, det har du nogensinde prøvet det? Nej. Eller jo, jeg har prøvet det hvide. Ja, og så bliver man fucking bange. Præcis, så ligger man der, og så sådan, det er også så udmygende, hvis man falder, så ligger man sådan ned i sit badekar sådan her. Ja, klar. Men vi er færdige med første akt. Det er vi. Det var lys på. Det var lys på dig. Vi er færdige med første akt, og det er sygt rart. Der er meget, men det værste er, at det mest tekniske, det ligger jo i andet akt, gør det ikke? Ja, i morgen skal jeg lave så meget i andet akt, og så skal jeg så slå. Katarina, hun er nemlig sommer med. Hun syrer hele andet akt. Jeg tror også ikke, jeg forlader scenen i andet akt. Det er så voldsomt. Hun er kun med i slutsangen. Vi har fået fri. Ja, hvad er klokken? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Den er 6:30. Seriøst? Dejligt. Vi får en halv time før fri. Det er så fedt. Skippity toilet. Ej, stop. Alt for træt nu. Ja, det er virkelig. Han kommer og tager mig på røven på scenen, og det er virkelig dejligt. Men vi har fri nu. Du kan ikke se mig på scenen, hvordan ved du det så? Jens, du er altså lidt for lidt med. Jeg tror, det er dig. Du er så lidt... Jamen, jeg ved ikke, hvad det er, I snakker om. Det var bare det bager ham. Ja, det ved jeg godt. Når det vind? Klart. Når det vind på mine røjer? Er det vind? Is somebody gonna match my freak? Undskyld. Og Klaas. Is somebody gonna match my nasty? Nej. Gonna match my freak. Hvad snakker I om? Om dig, Jens. Åh! Har der ikke nogen, der har set den? Nej. Har du set Glee? Jo, jeg har set den. Ja. Body shot. Fordi at jeg synes, at de kopierer gode sange, og så gør de dem dårligt. Nå, vi har fået fri for i dag. Vi er trætte. Ja, og vi er trætte, fordi teknisk gennemgang er hårdt. Så er det altså virkelig. Og det her er Larry. Vi er med smadret lige nu. Så kommer Romeo, han er... Ej, det der mellemrum. Jeg vil prøve at finde Freja Larsen. De der Freja Larsen! Vi er trætte. Men vi vil gerne... Vi er virkelig trætte efter en lang dag. Men vi ses i morgen, ikke også, Løkke? Jo, det gør vi. Til endnu en lang dag. Jeg kan ikke mere. Kan ikke mere. Jeg er på gear. Hvis jeg er syg, så vil jeg aldrig blive rask. Det vil aldrig fungere.
Vi skal være flere. Er det bare sådan... Luk i mig i et bur, og I får test. Vær rigtig. Hvis I ved det, så ved I det. Og hvis I ikke ved det, så... øv for jer. I dag er vi dag hvad? 5 eller sådan noget i glas. Ej. Ja. Fredag, lørdag, søndag, mandag. Det er 5. Ej, okay. Okay. Okay, vi jeg var sådan, dag 3. Nå, vi var dag 5 i glassalen. Og i går havde vi teknisk gennemgang af første akt. Og nu skal vi have teknisk gennemgang af andet akt. Og så senere, så skal vi have gennemspilling. Ja. Og se om alt det vi har lavet, alt det arbejde vi så har lavet de sidste timer, har betalt sig. Eller om vi skal lave det helt. Ej. Ja, og så er der et rygte om, at vi kun har én gennemspilling i morgen, og så er vi fri. Men jeg tror ikke, det er rigtigt. Seriøst? Men det kunne være sygt fedt. Ej, det kunne være sygt. Også fordi det er tirsdag i dag, og så er vi onsdag og torsdag, der er vi generelt på. Ja, det er så sindssygt. Det er jo sygt. Vi har publikum på torsdag. Og vi har i hvert fald ikke lavet en forestilling endnu uden stop. Nej, det har vi. Klip til sidste år. Men det var dagen før. Nej, det var... Vi nåede ikke at have en gennemspilning uden stop, inden vi fik publikum på. Fuck, hvor sindssygt. Det er crazy. Okay. Men altså... Ja, det er. Nu går jeg op og kigger på... De starter nu, ikke? Jo, de starter nu. Det skal så meget skifte tøj. Du skal være... Ja, eller du skal ikke skynde dig, men... Nå, men... Ja, det vil jeg gerne. Hvad man ikke gør for sine roommates. Ja, skal Nej. Anden blevet syden? Ej, hvor dejligt. Vi er i gang med gennemspilning. Og der er været 2 dage. 2 dage til publikum. Til vi får publikum på. Eller altså, det er tirsdag, og vi har publikum på torsdag. Ja. Så det bliver super spændende. Og det går faktisk rigtig godt indtil videre, tror jeg. Og vi er i gang med at lave vores garderobe-skilt. Det går faktisk ret godt. Vi er i gang med at lave vores skilt til garderobe. Ja. Og det går faktisk virkelig godt. Yeah. Og vi har haft teknisk gennemgang i andet akt. Og nu har vi gennemspilning. Ja, men hvad siger du? Teknisk gennemgang gik faktisk ikke så langsomt, som vi troede. Det gik ret godt. Og nu skal vi op. Eller lige om lidt skal vi. Ja, faktisk lige om lidt. Ja. Oh shit. Oh shit. Så hvad sker der her? Er I klar til fremkaldelse? Ja, det er vi i hvert fald. Det er en ny dag i dag. Skal jeg gøre det? Må jeg bide dine fingre? Spiser hun dig? Ej, du må. Ej, du må. Stop med det. Stop. Emma, efter hende! Efter hende, Emma! Efter hende, Emma! Tag så! Tag så, Emma! Løb! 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 Løb, Emma! Tag fang hende! Fang hende, Emma! Tag så! Tag så! Tag så! Nej! Godmorgen! Godmorgen! Du synes ikke, du har været så meget med indtil videre? Nej, det har jeg ikke. Altså, hvad er det, du laver? Jeg er primært scenetekniker på den her forestilling. Er du scenetekniker? Jeg har 7 skift i anden akt. At jeg har aldrig prøvet at skulle bukke alene. Det har jo altid været. Så har man gjort det efter en forestilling, og så er alle bare stillet sig op og bukke. Og nu er det jo sådan grupper, man kommer ind og bukker i. Og det glæder mig lidt til. Hej Julie! Du har noget over for mig. Ej, hvor vil jeg godt have været der. Du er mig. Ej, guha. Det var ret nice. Godt lige for resten. Hvad laver Så lige det, du skal se. Det er lidt tidligt. Det er lidt tidligt. Og vi er ude bagved og venter på, at vi kan komme ind og booke. Ja. Spændende. Meget spændende. Hej vloggen. Hvor blev du af? Der. Okay, hvor var han? Vi står her, og vi er i gang med at lave fremkaldelser, og det er mega hyggeligt, og det er meget filosofisk. Filosofisk? Jo, du sagde det rigtigt. Jeg troede, du sagde filosofisk. Det er fordi, Lukas han kan ikke finde ud af at sige filosofisk. Så første gang han skulle sige noget filosofisk, så sagde han, er det ikke meget xylofosisk? Ja, men det er fordi, jeg synes, det er svært med alle de der ord. Det er sådan, det er det bedste. med de der ord. Hvem har fødselsdag? Det har Nej. Smukke Lili har fødselsdag. Ja, jeg bliver 18 år. Ej, man tror det. Hold da op. Hold da op. Du er da vokset hurtigt, hva'? Nej, det gør hun ikke. Ej, okay, jeg bliver 15. 15 år. Så hvad er traditionen tro? Eller ja, vil du fortælle dem?
Hvad skal der på scenen med? Hvad skal vi? Vi skal synge fødselsdag. Ja! Kom til det. I dag er det Danmarks fødselsdag. Nå, vi skal gå, men nu skal vi ud i salen, fordi at vi skal snart have gennemspilning, og i dag har vi faktisk også generalprøve. Men det er første. Der er med publikum, det er sådan første forestilling med publikum. Jeg skider i bukserne, det er hvad jeg gør. Nå, nu skal vi sætte os i salen. Magnus, hvad har du lige lavet? Jeg har sat plakaterne op, så de hænger ude foran glassalen, så det ser skide godt ud nu. Gør det det? Men I må ikke sige noget til arbejdstidssynet. Har du... Det er nok ikke så godt. Har du noget sikkerhed, eller hvad? En stige og 2 medhjælpere, som står og holder stigen. Sig det en gang til. Nu, værsgo. Det er fordi, vi har lige haft første akt, inden der kommer publikum. Altså det sidste gang, vi spiller før publikum. Og fra min side gik det helt galt. Jamen, det gik faktisk også virkelig dårligt for mig. Min kasse var blevet rykket op, så jeg havde ikke nogen møtrik ind til Clara. Nå ja, min kasse sad ret godt. Det vil sige, at jeg så panikkede over, at jeg ikke havde nogen møtrik. Så jeg glemte at komme på scenen efter. Og sådan gik ind sådan akavet, sådan en anden indgang og sådan noget. Og det var bare kaos. Nej. Men det er godt, det skal nu af senere. Jeg synes ikke mega ret i mine 2 minutter, jeg var inde. Ej, hvor godt. Ej, nu kan man ikke se dig. Til gengæld det kan man aldrig. Men nu skal vi se, er de oppe på taget? Nej. Nu skal vi se på rammen. Og ved du, det var underligt for mig, fordi jeg var på rammen sidste år, ikke? Gå væk! I dag der hænger Magnus plakater op sammen med Jojo. Jeg er jo arbejdsrobot, ikke? Altså det... Men det er bare med for det. Det er godt, Jojo. Jeg ved ikke lige, det er en virkelig flot plakat. Wow, der kommer til at hænge 4 som altid. Skal vi lige gå over og kigge? Hej venner. Der var en her. Jeg sidder faktisk lige derhenne. Det er Pinocchios bedste. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg står faktisk lige der. Kan I se mig? Nej. At være eller ikke at være. Ej, helt ærligt. Det er jo simpelthen kedeligt. Ja, publikum, de gider jo slet ikke at kigge på sådan nogle kedelige og triste skuespillere. Gør I vel? Nej. Jeg gør blot, hvad ærlige Bente har programmeret mig til. Og I bagerobotter og danserobotter. Ja, I ved slet ikke, hvad underholdning er. Børn og voksne vil grine og græde. Ja, det er præcis. Men vigtigst af alt, så skal man bruge en opskrift. Og den bedste måde at huske sådan en på, det er ved at lave det til en sang. Du har en skål og en ske. Nu skal du bare se. Vi hælder lidt sukker og mel. Lække og rører det lidt som en leg. Find nu din pan og steg. Pandekage, sjov og tjuhaj. Sådan her. Da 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 da. Yeah. Teknik. Og det vil bestemt heller ikke gøre noget skade med en smule tricks. Vi siger det nu. Pausen er slut, og du ser ind og se, hvad der sker. Vi lover, at det bliver godt. Og det bliver rigtig flot. Pausen, den er slut. Er det jer, der laver Pinocchio? Ja.
Jeg har selv bagt ham. Bagt ham? Ud af hjernen. Nå. Det er rigtigt. Og du har drysset en form for magi. Asbest og nelliker på. Nå. Smager lækkert. Er det godt indtil videre? Det er meget godt indtil videre. Vi fik lige set Paradens store show for første gang, og det sad bare lige i skabet. Derfor vi har ikke engang du var i Paraden. Jeg har ikke været i Paraden faktisk. Nej. Men det har jeg ikke prøvet, desværre. Jeg har slet aldrig været i Paraden, for jeg er fra Jylland. Kommer fra Jylland, der er man ikke i Paraden. Er det der jyske jokesene kommer fra? Jeps. Alle de jyske jokes. Længere i det. Jeg programmerede den sådan der. Længere i det. I var så gode. De her, de er flottere end dem i forestillingen. Nej, de er mega ubehagelige. De må have hår. Og det er ikke okay. Ej, I er så flotte. De er så flotte. Glæder jeg til, at der kommer publikum på? Ja. Og nogen, der Min bedste veninde skal ind og se det. Nej, det bliver jo fedt. Nej, det er virkelig nøje. Er I spændte? Ja. Ej, hvor godt. Men I var så gode. Ej, mange tak. Hvad lige det her mini? Nå, men Vi er i gang med sidste gennemspilning uden publikum. Og vi håber, det går godt, for vi har ikke lavet en gennemspilning uden stop endnu. Så det skal være den her. Det bliver mega fedt, og vi glæder os mega meget til at få energi med publikum på. Ja! Ej, sådan der. Lad nu være med at filme mig, jeg gider ikke. Man må kun se det her, når man Stop! Kan I klare væk? Hvorfra? Martinus vitamin. Jeg tager vitterligt det her på mig. Hej bagom, velkommen til terapi. Vi er de ensomme sjæle her. Dagens terapeut, det er Jojo, som skal hjælpe os igennem vores personlige problemer. Altså, jeg kan godt lægge ud. Ja, kom med det. Jeg kan mærke, jeg synes ligesom løgne, de forsvinder lidt i en times tid eller sådan noget, så lige pludselig så står det bare der på trappen, og det kan jeg mærke. Jeg har ikke rigtig forstået, hvorfor kommer de tilbage? Hvorfor er de på trappen? Hvorfor overhovedet vise dem frem igen? Ja, de burde egentlig forsvinde ind i hans bryst, ikke? Ja, så I vil faktisk ikke op på trappen. I vil gerne bare blive nede i garderoberne. For jeg tror godt, jeg kan snakke med Kim om det. Ja. At de faktisk heller ikke bukker. Fedt. Ja. Altså, så I ligesom bare, når I har været på, så kan I bare klæde om og gå hjem. Altså, du er den eneste årsag til, at jeg er her. Der er vist en, der fedter lidt. Hvad vil du gerne være i Alice? Ja. Men vi kunne jo godt være Tweedledoo og Tweedledont. Ægte. Det kunne I godt. Ja. Så skal vi bare lige have en lidt større rolle, for jeg tænker, hvis Tweedledoo kommer ind og siger hello, this is a petition for Tweedle dumbass and Tweedle on even more dumbass. Yeah. Jeg synes, at det skal fungere på præcis samme måde. Ja, vi er med i 2 scener, og så er vi ikke med igen. Ja. Det vil være banger. Ja. Men nu må I have os undskyldt, fordi nu skal vi op på vores trappe. 54 sekunder tilbage. Er den til? Ja, det er til nu. Vi skal lave generelt på nu. Og vi har fået premierebilletter. Ja, men nu skal vi gøre ready. Og ja, vi skal lægge noget make-up. Og vi kommer tilbage nu. Præcis. Ja. Okay, så lige nu der har vi vores Ski stille lige. Nu har vi vores første forestilling med publikum på, og det er meget spændende. Emma er mega glad. Kig i kameraet. Men jeg spiller lige. Ja, første forestilling. Jeg var ikke engang død. I dag der er der forpremiere. Og vi er faktisk allerede i gang. Ej, Andrea, jeg har spildt igen. Ej. Der er et eller andet med stoffet, det grå stof her. Ja. Det er en plet fra noget vand, jeg spildte her den anden dag. Det er der bare stadigvæk. Du er blevet syg, selvom det ikke passer. Og Emma, hvordan går det indtil videre? Det går rigtig godt, synes jeg. Min familie er set i dag. Nej, hvor hyggeligt. Det er spændende. Hvordan er det lige nu? Ja, det er godt. Det er meget godt. Der er ikke nogen, der ser det ansigt. Den er flot, ikke? Den er flot. Hun er lige forstået sådan sig. Glædelig premiere! Glædelig premiere! Glædelig premiere! Ej, piger, vi skal lige have en premiere. 3, 2, 1. Glædelig premiere. Ej, okay, 3, 2, 1. Glædelig premiere. Kan du sige glædelig premiere?
Ja. Nej, Emma, du faktisk sige... Emma, kan du sige glædelig premiere? Glædelig premiere. Lidt højere. Vi har lidt højere. Lidt mere energi. Glædelig premiere. Vi har jo faktisk 10. premiere i år. Ja, og jeg tænker, at I skal lave Oggi i år. Det kunne I da godt. Det lyder fristende. Oggi. Oj. 10 år. Guys. Nobody cares. Ja, okay. Hej alle sammen, så i dag der har vi premiere. Og det er utrolig fedt, fordi i år der er det faktisk mit 10. år. Det er fucking nice, og det er sammen med Emma og Freja, som også går lige bag os faktisk. Men det bliver mega nice, og husk at bestille billetter. Og i år er min første premiere. Så det er jo også en fejring. Nu skal vi varme op. Glædelig premiere! Ej, hold da op. Glædelig premiere! Glædelig premiere! Selvfølgelig med min ekstra. Glædelig premiere! Glædelig premiere! Glædelig premiere! Vi har Teen Beach Movie tema med Kat til fysisk opvarmning. Okay, så jeg er surfer, men jeg ligner lidt mere en pirat. Okay, Løkke. Yeah! Vi er så glade. Er du glad? Glædelig premiere. What the fuck? Altså, Jens. Så, Emma. Hvad er det, der sker lige nu? Jeg har lige løbet med op på. Og Der kommer der nogen, du kender i dag? Hvem kommer i dag? Min morfar. Din morfar kommer i dag? Ej, spiser du min hoved? Altså, det er klart, hvordan har du med Emmas forældre skal se, hvordan du behandler hende? Ja, det var i dag. Jeg har jo altså lige fra starten af, så sådan, var jeg sådan til Emmas mor sådan, må jeg få dit nummer? Sådan, jeg skal nok også godt på ind, bare fordi at jeg ved, i dag skal de se mig. Sige, dig skal vi ikke have flere af. Ting og alt muligt andet. Spiser du meget glimmer i løbet af sådan en dag her? Ja. Hvor meget glimmer tror du? Slikker du alt glimmer af læber? Jeg vidste ikke, hvad det var. Det er du ikke. Hej. Hej, Andrea. Ja. Det her er sådan, inden jeg bliver grim, så skal jeg have røde læber, så skal jeg have tandlagt på. Nu er jeg lidt flot. Emma, hun er flot. Rate lige min makeup fra 1 til 10. Rate lige min makeup fra 1. Clara, hun er 8. Hej igen. Hvad så, Så er jeg Sky, der er tilbage. Er du glad? Og nu sidder jeg jo nok og tænker. Følger lige med. Alting går godt. Den ikke. Det var godt nok en kort musical. Er du klar? Ja, det er jeg. Sygt klar. Det er så spændende. Men det kan catch med. Ja. Og I har simpelthen fået en elkedel. Er det til jer for Jens? Det er ikke vores, det er Jens. Det er garderobens premieregave til Jens. Vi har købt ham en elkedel til hans nudler. Ej, hvor cute. Den har vi været ude at købe i dag. Vi er meget nervøse. Kom med. Hvordan er premierestemningen? Den er vildt. Vi er meget nervøse, og vi skal på lige om lidt efter næste sang. Vi er meget nervøse. Men I smager. Det går virkelig godt indtil videre. Det må du ikke gøre på scenen, Emma. Er det dårligt? Det kunne være ret sjovt. Nå, hvad spiller du i dag, Emma? I dag spiller jeg det fantastiske ormespil. For det meste spiller vi Penguin Run. Hvad hedder det? Penguin Run? Nu døde jeg. Okay, nu skal jeg spille Penguin. Må vi se dig spille Penguin? Prøv at se. Jeg har den her fisk. Den her Og så fisk, har jeg- har du de andre også? Ja. Men den viser jeg bagefter, når jeg er død. Okay, der er lige sådan nogle her hakker i. Så det er derfor, jeg dør, når jeg dør. Du ser, Emma. Nej, den filmer ikke.
Prøv at se, er jeg ikke god? Jo, du er så sindssygt god, Emma. Det er fordi, der er de her hakker i. Er der de der hakker i, må jeg se? Ja, den her fisk. Vin. Den her pingvin. Og den her. Den er min Den er vildt fed. Hvor er den der rensdyret, du også vil have? Eller var det mig, der ville have den? Ja, men nu spiller jeg med den her, for den kan jeg super godt lide. Ja. Ja. Og jeg er virkelig sej til spillet. Du er rigtig god. At jeg har... Du er blevet en lille diva, siden vi kom herind i glassalen. Du er for vild, Emma. Jeg gad ikke at tale. Jeg gad ikke at tale. Emma, hun sagde næsten ikke noget, udover til mig, inden vi kommer ind. Jeg var bange for Lukas. Er du bange for Lukas? Han er også meget farlig. Han er stor. Nu bryder jeg hej venner! Det er helt op til sidst nu. Vi er i gang med premieren lige nu, og vi er lige blevet færdige med første akt. Og det går super godt. Der tabte jeg lige mine briller der. Simpelthen så fedt. Nej, men det er bare så godt i publikum. Og vi har faktisk trioen lige her. Amy, Trine, Tara og Tanja. Og vi gør det lige så godt i andet akt, som vi gjorde i første akt, fordi hold kæft, vi slæde. Og publikum er så gode. De er så gode, og vi... Ej. Jojo! Hvordan synes du, det går indtil videre? Det går mega godt. Ja. Jeg har lige snakket med en, som arbejder med kunstig intelligens, og han sagde, at det gav sygt god mening. Ej, sagde han det? Ej, hvor godt. Ja. Hvad med dig, Luna? Måneskin! Hallo! Hvad synes du? Jeg synes, det går rigtig godt. På en skala fra 1 til 10, hvor godt er det så? 10.000! 10.000! På en skala fra 1 til 10, hvor godt synes du så, det går? Jeg synes, det går 10. 10. Jeg kan bare se, at du står og zoomer ind. Nej, det var rigtig faktisk lidt ubehageligt. Det var ikke deres sportrum, jo. Jeg synes, det går meget fint. Ja. På en skala fra 1 til 10. Jeg synes, vi ligger jeg synes, alle andre gør det fantastisk, men jeg synes, jeg ligger omkring en 6 eller sådan. Nej. Stop nu! Det er fordi, jeg ikke selv kan mærke, hvordan jeg spiller. Undskyld! Jeg vil ikke være pick me, please. Jeg er ikke en pick me. Jens, jeg synes, du gør det som en dublant. Tak. Han vil være... Nej. Hej. Hej, Andrea. Værsgo til. Det er mega sjovt at være med. Ja, kan du forklare lidt om, hvordan det er dernede? Der er garderobe. Ja. De er ret fede. Ja. De er fede. Vi har en sofa. Bord. What? Med en masse glim. Og eget toilet. Sætter alt i gå, køber sny hobo. Vi hæver barns som et gær uden logo. Og hvis musset i dyster er hævelig. Vi er i god form, men Okay, det kan jeg ikke. vi pisser rundt, og vi pisker stemning op, hvis vi skal nå. Hej. For helvede. Så er vi færdige med premieren. Og receptionen og publikum var sygt. Vi er færdige med premiere. Stop, Jens! Og nu skal vi over på Dalle Valle. Og så skal vi have en rigtig god date. Ja! Gør det igen, Jens. Nej, det er ikke sommerbryllup. Ej, se ham Dit Lev og Jens, og de skal også kysse. Men der er nej. Larry, kig på hans kæld. Okay, nu går vi. Ja. Larry! Vi er nu til søndag, og vi har 2 forbrugstillinger i dag. Er vi i gang med vores første forestilling? Hvem snakker du med? Det skal du ikke tænke på. Okay, kom, du skal møde min far. Nej, jeg skal ind og danse det jeg ikke. Det er ham, der har skrevet min kode, så. Hvad med dig? Jeg kender hinanden ret Hallo, det går også godt. Larry skal også ind og danse, og Sofie skal også ind og danse. Du skal i hvert fald. Jeg har så fucking mange tømmermænd. Jeg tror, jeg brækker mig på scenen. Udover punktet i lemmen. Eller lige på den lille hjælper nu. Lige på enden. Rutine er, at vi går op, når vi hører den her sang. Jeg henter den her, og Ella hun tager også med. Og Tue spiller med kassette. Ja, præcis. Så nu vil vi Freja vil gå op og synge, og mig Ella vil holde døren for hende. Og håber, jeg kan høre musikken. Ej, vi havde det fedeste premierepublikum i år. Jeg var i chok. Jeg vidste ikke rigtig med det der. Det var så vildt, at jeg kunne seriøst ikke engang sådan... Jeg kunne ikke høre sådan en sang. De blev med at klappe. Det er sådan, jeg kom ind, for det er jo Katte Kanin. Så sådan, folk var sådan her, tilbage. Det er så svært at være en stjerne. Det er
så. Vi skal op. Hvor er det, vi skal hen, Freja? Vi skal op og stå i gangen. Hvilket er altså så nøjeren, fordi sådan, vi ved aldrig, sådan, at der kommer nogen. Der kan altid... Der er altid en, der står sådan, og det er så akavet, fordi sådan, det spoiler surprise. Det er 2 gange, at der er kommet en dreng til skulptis. Ja, altså det er forfærdeligt, det er så Eller hun fik en dør Ja, og første gang fik jeg en dør i hovedet. Nå, nu venter Søren, han venter på os. Fordi han skal tænde lampen bag mig, så det er meget det er meget sådan en dramatic entrance. Ja, det skal være. Det er jo Kim og Jeff, fordi de er gay. Ja, og du er en diva. Freja, hun gør sig klar, så gør jeg sådan her, og så har jeg det sådan, når jeg kommer ind, så begynder jeg at tage mit slæb sådan her. Selv tak, Jens. Wow. She done now. Lad os gå ind og filme, guys. Skal du med noget af det? Sing it, girl. Kom så med. Tell them. Det var vores tutorial, hvordan vi får Freja gør klar til Carlo-sang. Hej Lukas. Hvordan er det gået i dag med 2 forestillinger? Jeg synes, det var meget hårdt, men nu har vi en pause på 5 dage. Så det glæder mig mega meget til livet. Jeg tror bare, det er fordi, det man har brug for. Ja. Så sådan, ja, det glæder mig mega. Skal du tilbage til skole? Jeg er til min sprog hele ugen. Ej. Godt dækker mig. Ja. Jeg troede lige, hun var blevet væk. Nej, jeg skal op med. Hej vloggen! Det er mig og Søren, vi er best friends forever. Men du skal jo lige vise, hvad det er, du plejer, hvordan du laver håndtegn til mig. Ja, det er klart. Men du skal også gøre det for mig, så. Så kan du sige stop. Stop! Og så gør jeg det mit. What? Det er ikke det venskab. Ja, det er det. Efter så mange år er det ikke blevet bedre. Tit sidder vi jo bare her og sådan griner, og du ved, og bare har det vildt sjovt sammen. Ja. Det sjoveste nogensinde. Hvad sagde han? Ja, det var så sjovt. Det var, nej, men vi kan nok ikke sige det på kamera. Jeg kan ikke sige det på kamera, Men vi hygger tit. Jojo, hun er lidt jaloux på mig og Sørens forhold. Det er der mange, der er. Yeah. Ja. Hvor mange år har I kendt hinanden? Alt for mange. Men er der nogen, der vil sige? Du vil nok sige... Jeg vil nok sige 20. Ja, det er tæt på, ikke? 20 minutter nok. Jeg har kendt hinanden i 20 minutter. Halv time. Sammenlagt. Over de 4 år, jeg har der har vi nok kendt hinanden i 20 minutter. Det tror jeg også, måske. Ej, sidste år var vi tit i kælderen sammen. Det er næsten rigtigt. Fordi jeg var krokodillen. Peter! Se, Peter min manager. Peter min manager. Han er lidt genert. Linda min kæreste. Jeg er Lukas min kæreste. Det her er Linda. Har du sagt det til Stine? Nej, men mig og Steven har lidt beef her for tiden. Så det her, det er min kæreste Linda. Hun er også en del af det crew. Det klik. Og vi har det så sjovt tit. Godmorgen. Så er vi klar til forestillingen? Ja. Hvad så, drenge? Hej. Hej. Hej, mit navn er Alvin Kronborg. Og husk mig, for jeg får en hovedrolle på et eller andet tidspunkt. Det bliver hovedrollerne. Sådan. Det hører de her først, guys. De får hovedrollerne. Ja. En eller anden dag. Alvin og Nathaniel, hovedrollerne. Period. Ja. Hvad laver vi nu, drenge? Husk støtten. Husk støtten, og så laver vi stemmeopvarmning. Godt. Ja, vi øver os på stemme. Sådan. Her har vi TikTokeren Adnalle. Julian med de fake krøller. It's true natural beauty. Det er ikke engang Her har vi min mand. Vi kæmper hårdt for en karakage og gåsebryst, og det skal pyntes flot, vores sukkerslot. Vi væger i form af vores succes er enorm. Vi står altid klar, smiler til et kamera. At vi skal nå det på en time virker så bizarre. Hvis musen skiller nu, græder vi endnu. Men ikke i dag, for vi er vilde med at bag. Ja, vi skal blæse
Nu skal jeg derop, jeg skal til at lave et træk. Jeg skal hive, så du går ind i en elevator. Og så åbner jeg for Louis, når I siger, ad, det er mit cue. Det er Emma, der siger det. Ja. Men der er nogen. Jeg skal op, og nu kommer de der. Er vi i gang med anden forestilling på den her dag, der er den 12. oktober. Hvad spiller I derinde? Vi spiller Pinocchio. Ja. Vi hæver bare som det gør uden på. Og vi kan ikke lide det, så der er hemmeligt. Okay. Ja. Det er ret kompetent. Det er virkelig rart. Men, og det er også... Nå, hvad er det, I vil sige? Lige nu er vi i gang med anden forestilling. Og det er jo vigtigt, at når man laver 2 forestillinger på en dag, at man ligesom putter energi ind ud på... Og det skal jeg lige love, at vi gjorde det i dag. Ja. Altså, oh my god. Så energisk. Altså, anden forestilling var meget... Altså, første akt er gået så godt. Ja, det er virkelig gået godt. Første akt, der var det også bare en altså, i første forestilling var det bare fucking sjovt. Det var bare god. Det var bare en grine forestilling. Det er så rigtigt. Så løber Jens i gang, og det ser bare sådan. Og vi laver lige storytime. Så der er sådan en scene, hvor der Jens siger sådan, jeg lyver ikke, eller sådan noget, ikke? Ja, så Andrea og Ella og Emma, de står ligesom sådan her, der er du en konge! Ja, og så kommer han bare sådan her, vil du lige gøre det? Så han siger så, han skal løbe ud. Nej, du skal lige sige sådan, hvad er du så? Hvad er du så for en? En K.I. Au! Og så og så smadrer han ellers bare ind i scenografien. Er det bare mig? Eller er du også med på det? Du skal det billede, så du skal filme. Du skal ikke filme. Du rygter os. Get away. Sådan her, ja. Det var det mest forvirrende billede, jeg nogensinde. Nej, det blev godt. Du er så flot ud. Clara, hun er bare famous. Og det er ikke fordi, der er nogen, der kender hende. Det er bare fordi, hun har et stort kostyme. Altså, det er jo ligesom... Sådan er det hvert år. Da jeg var havfru, og da jeg var Alf, og da jeg var Marley. Og ja. Der har du haft nogle vilde kostymer på. Alle kigger bare på dig. Så folk synes, det er ret interessant at tage billeder. Ja. Nej, Elias, nu skyder du lige foran. Ja, undskyld. Master Upway. Master Upway. Jamen det er han. Prøv at kigge, han ligner en skildpadde. Også bare måden, han taler på. Vi er her for at hjælpe dig med at lyve. Vi er her for at lære dig. Vi er her for at lære dig. Ja, nu sidder vi lige og spiller Penguin, og det har lille Emma, som er den lille hjælperfod, og så alle sammen til at spille for gennem. Og jeg vil bare lige sige, at jeg har indtil rekorden i Penguins på 10.000. Julia har ikke slået den. Var det ikke 16.000 Julia havde? Nej, det var 13.000, men jeg har jo selvfølgelig fået 15.000 allerede. Nå, okay. Eller jeg får det snart. Det du prøver at sidde og lave, imens du venter på at komme op på scenen, det er at spille Penguins. Altså min rekord, den er jo faktisk 3.102. Nej, hvor er du syg, homo. Ja. Crazy. I dag har vi 2 forestillinger. Og vi er allerede i gang med vores anden. Og bagefter så har vi... Det bliver så godt. Det bliver så hyggeligt. Vi fjerner jeres byrde. Bliv nu siddende. Bliv lidt fede. De står ikke til at redde. Hvad koster den spørg? Ingenting. Hør nu. Gem din visa. Vi har downloadet alt, hvad vi skal bruge. Vi robotter, ikke kloner. Og det eneste vi koster alle dollars, kroners, euros i din in-app transaktioner. Vi er det nyeste nye på banen. Også kun oplades 60 gange om dagen. Army. En army, okay. Hvad vil du sige? Hver eneste dag. Alt du vil have. Hver eneste dag. Hver eneste dag. Alt du vil have. Tænker på din. Aldrig på din.
Montana. Ja, men det er faktisk, jeg har aldrig set Hannah Montana. Ja, Så jeg bliver nødt til at søge efter tøj. Jeg skal være Slim Shady. Slim Shady, okay. I'm Slim Shady, so I'm the real Yes, hvad skal du være til premierefest? Larry. Hej, ja. Hvad skal du være til premierefest? Disco Crazy. Og hvad skal du være, Emma? Cat Lady. Så, vent, er I sammen? Og vi har også Julia Birkov. Ja, Slim Shady. Hende har vi også snakket med. Vi er i gang med at finde ud af, hvem der skal være sammen. Jeg skal være Ross for Friends, okay. Så jeg har lige lidt outfit med. Hit. Det bliver sindssygt. Det bliver sindssygt. Julie, hvad skal du være til Prømfest? Prømfest? Jeg skal være Lykke Bond og James Bond med Hannah, men der er et problem, fordi det er Lykke og Hubert også. Der er hvad? Lykke og Hubert er det også. Ja, der er mange, der er lidt det samme. Ja. Hvad skal I være til Prømfest? Det er en kæmpe stor hemmelighed. Latina. Latina? Okay. Hvad skal du være? Og jeg skal være Regina. Hvem har vi et match her? Ja, vi har et match. Okay. Det glæder jeg mig til at se. Syng et, Louis. Er det forligt at drysse løgne glimmer på? Okay. Det er fedt at lyve, fedt at lyve. Der er noget skørt. Løber der min ven, hvid, pink og blå. Husk nu på. Så kan du gøre igen, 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 igen. Okay. Sing it. De klappede af det. Så er der standsvar til at køre op. Nu skal jeg aflevere kameraet tilbage til Andrea, så det var alt for mig. Hej hej. Okay, i dag har vi 2 forestillinger, som vi plejer. Men det, der er specielt ved den her forestilling, det er, at der er alle mulige musicalstjerner, der ender at se det. Så vi er alle sammen lidt nervøse, fordi at vi jo vil gerne gøre det godt foran dem. Men også fordi vi optager. Vi optager også, men jeg tænkte mest på det med musical. Ja, men vi optager også i dag. Vi optager også den her ret irriterende. Vi optager også DVD i dag, men ja. Det er også spændende. Ja. Nu er det endelig tid til min entré. Ikke nu, først i andet akt. Først i andet akt. Fuck, mand. Ja. Okay, hej guys. Det er jeres yndlings. Det er Lukas. Og i dag, der er vi i gang med DVD-optagelser. Godt, Andrea. Så ja. Så det er vi i gang med i dag. Og det er skide hyggeligt. Vi sidder lige nu, fordi mig og Freja i hvert fald, eller Freja og jeg, hvis man skal være det korrekt. Vi er først med i andet akt, så lige nu sidder vi ude på toilettet og bare venter og strækker. Det var ikke lige så heldigt. Hej guys! Kan I lige forklare, hvad vi laver i dag? Jeg slukker lige for den her, bare lige ej, den skal I jo bruge, skal I ikke? Vi skal op. Jo, sorry. Jeg styrer mig, sorry, jeg er klar til det. Så Julia, kan du forklare lidt, hvad du er i gang med lige nu? Ja, i gang. Jeg er i gang. Skal jeg samle? Jeg er i gang. Okay. Med hår? Jeg er i gang med at få noget hår, fordi det røg ud. For det faldt ud. Altså, hvad kan jeg klippe det her ud? Må jeg lige spørge om det? Hvad er det for noget? Altså, det er så klart. Må jeg sidste forestilling rive det her ned? Må jeg rive det ned? Vi er til med Ariana Grande. Vi skal være det her. Godt. Ari. I Simperuben, og der har vi forskellige mennesker, man simper lidt over. Tu er selvfølgelig en af dem. Hvad? Det har jeg slet ikke set det her. Og her har vi damerne. Hvad så damer? Hvordan har vi det i dag? Har I det godt? Så, Tu, der er et kamera til Tu. Ej, se, når der er kamera, så vil du gerne snakke med mig, hva'? Kameraet så lige, at du afviser mig. Hvis det godt mig, at Tu er kærester. Så det her må man ikke rigtigt, men jeg må gøre det. Så her har vi Larry. Larry er gammel så klar til scenen. Godt, Larry. Så. Hvis du ganger 2 med 2, og så bagefter. Hvis din far han er bjørnegener. Så mig og Augusta har fået æren at spille sammen i år. Så Augusta, hvordan er det at spille sammen med mig? Det har jo været en drøm. Det er super hyggeligt. Helt serious, så er det jo mega hyggeligt, og vi har jo haft det rigtig sjovt. Ja, vi har. Synes jeg. Ja, det synes jeg også. Yeah. Skal vi lige vise vores ritual? Ja, vi har faktisk et ritual, inden vi går på scenen. Det vil vi godt er vi klar? Ja. Okay,
Okay. Og det er ret seriøst nu. Det er ret seriøst, Det er faktisk. Hvad var det der, Gusse? Det er det, vi plejer at gøre. Så er vi tilbage. Tak for I så med. Tak fordi I så med. Ses. Katarina, hun skal twerke op på scenen i dag, så det synes jeg er ret spændende, hvis vi filmer. Altså, Andrea, jeg har filmet så meget. Det bliver hårdt for dig at redigere. Hej du. Hej. Undskyld, du sagde noget, jeg hørte dig slet ikke. Synes du, man skal lyve? Sikke et vejr, vi har haft på det seneste, var? Ja, alt den regn. Det er fedt at leve, fedt at leve. Det er så fedt at leve, at løgnen ikke er ondt. Hvid, pink og blå. Hvordan går det med optagelserne i dag på DVD'en? Er der nogen, der har lavet noget? Eller skal vi sige det? Vær ærlig. Jeg vil godt sige, at der var bageskål, der lå inde på scenen, da vi skulle ind og danse, og Linda var nødt til at gå ind, så det var ikke så godt. Ja, der var også en bageskål i vores scene. I hovedet på mig. Men altså, overall, ikke, så synes jeg, at første forestilling gik rigtig godt, anden forestilling knap så godt. Altså de der bagerupper der, jeg mener det, I tabte også en meldåse. Det er bare, vi taber alting, når vi kører ud, man kan bare høre det. Ja, men så hold dog fast på dem, altså. Eller kunne I godt bare ikke mig. Ja, præcis, altså. Det er fordi, man opdager det ikke, og så kommer vi ud, og så er vi sådan, der. Altså, Romeo kan lave sin joke i dag med dåsen i første forestilling, fordi nej, det var faldet ned til publikum. Okay, hej folkens, og velkommen til den her video. Lige nu er vi i gang med at lave optagelse, altså til DVD'en, så det bliver mega spændende. Udover at lige her nu, anden forskning gik det ikke lige så godt. Men altså, vi prøver lige at se om anden kan redde mig første. Ej, jeg dansede forkert i første. Nå. Tak for i dag. Vi er færdige? Ja. Eller nogen af os er. Hej far, kan I ikke gå om sådan bagved? Okay, Clara hun er ikke helt færdig. Er du? Men jeg er i hvert fald færdig. Alle dem der er med KI. Er du med KI, Karl? Nej. Alle dem der er med KI skal være og blive, fordi vi skal tage KI om. Det er dig. Vi var ikke gode nok. Nej, det er ikke hende. Er det dig? Ja, det er sgu dig. Nå, men så, du sagde at du ikke skulle blive. Jeg skal blive. Løve skal blive. Ja. Og så, nej, det er fordi man kan ikke se UV på kameraet, og så det skal vi lige have lavet lidt om på. Ja, derfor. Ellers så vil det bare være en sort skærm. Kameraet var filmet en sort skærm. Lækkert. I ser bare, man kan ikke se overhovedet. Det er jo dejligt. Og det er jo ikke så fedt, så jeg tror, at de laver noget andet lys til jer, så I kan danse godt. Og så vil jeg også bare lige sige, at Tue skal blive, fordi han skal optage en scene op i den der Romeo. Og Jens skal også blive. Fordi de skal lave noget op ved... Hvis man har set forestillingen, så ved man det jo godt. Ja. Den der åbne. Med vinduet. Ja. Så vi siger... Prøv lige at høre en ordentlig hvis man kæmpe stor spoiler. Ja. De åbner et vindue. Ja. Og står i det vindue. Ja. Jeg vil se det, hvis jeg vil være. Jeg vil tage hjem. Eller ikke i det her. Nej, det håber jeg det heller ikke. Hvad laver I to lige nu? Vi lægger make-up på Andrea. Andrea har sin personlige make-up-artist. Det kan også Andrea. Jeg laver make-up hver dag. Det gør jeg faktisk 2 gange om dagen, laver jeg Andreas make-up. Jeg har også tænkt, du selv har lavet den. Fuck, du var sjov. Den der replik. Savner du dine venner? Savner du dine venner? Der var sådan en far, der var bare helt okay. Det gik okay. Det gik så godt, lille mus. Hvornår kommer der en dag, hvor du siger, ej, det gik godt i dag? Ja. Nej, sagde du efter premiere? Okay. Jo, det gjorde du. I 2, 4, 5, 8, en oktav lavere. Det var ned. Jeg lagde ikke mærke til. Jeg tog altså, jeg tror ikke, nej, det var fordi, jeg var hæs. Jeg var hæs. Og så lige pludselig, så kom jeg bare til at tage den oktav dybere. Og så lagde jeg mærke til det. Og så sådan, what the fuck? Og jeg kunne bare ikke stoppe det. Hvis du kommer til Jens var i lunch. Freja og Tue ligger her lige nu. Og de var helt alene, inden vi helt alene. Hvad har I 2 måneder lavet helt alene herinde? Jeg kan sige det her. Larry joined. Nå, Jens. Alle spørger her på bagom, alle spørger jo nu hvor man har hovedrolle, Søgli. Nu hvor man har hovedrolle, hvor mange damer scorer man så? Eller mænd? Jeg kan ikke engang tælle. Nej, du kan ikke engang tælle. Jeg kan ikke engang tælle. Hvordan er der at score så mange damer? Altså, jeg prøver engang. Du prøver engang? Og jeg har så mange, jeg tror det er den her herre. Jeg kan ikke engang tage mig. Jeg kan ikke engang, altså...
jeg kan ikke give dem alle sammen, hvad det er, de leder efter. Og hvad er det, de leder efter? De leder efter en rigtig mandig mand. Og det har jeg også, men jeg har bare ikke nok til mad. Men de har Tue. Men Tue, derimod. Nej, jeg har kontaktet. Han har scoret det med mange år, kan man se på hans hår. Det der sker, det er nu, at vi går under scenen. Fordi Jens og Romeo kommer ned ad Lemmen om lidt. Og skal skynde sig op. Eller Jens og Romeo vi skal under scenen, ved du med? Ja. Og de skal skynde sig op til vinduet, fordi de skal trykke på en knap. Men det er ikke en rigtig knap. Nå, nu går vi under Lemmen. Linda, hun sidder heroppe. Lige oppe. Hun sidder, og så herover der... Klar? Hvad laver du her? Nogensinde set den der bagom-video fra Den Magiske Maske? Ja. Med Mille. Jeg ved ikke, hvad der råben. Er det ikke så jeg sidder heroppe altid. Helt alene. Helt alene? Jeg kan ikke være nede under scenen, hvilket jeg har tænkt mig at være, fordi at Jens hele tiden skal dø og leve op igen. Så jeg kan heller ikke være dernede. Og Tue, han skal også tit herinde i Askebadet, fordi her bor han åbenbart. Så det er også sådan sjældent, at jeg kan være her, så der rejser jeg ikke plads til mig. Nogle steder. Jeg synes, det er hårdt, at Eventyrteatret ikke rigtig hylder diversitet i forhold til kjolestørrelse. Og at jeg ligesom har været nødt til lige heroppe. Det er ret hårdt. Personligt. Sådan. Også andre mennesker, der er vel heller ikke plads, vel? Jeg synes ofte, at jeg er blevet dødsdom til at have de store kostymer. Havfru, Marley, Ærlig Bente, Løgnerlone. Så jeg sidder heroppe hele tiden. Ej, prank! Det er en prank. Jeg har taget et aktivt valg i år om, at jeg skal have lov til at være alle steder, selvom jeg har et enormt kostume. Derfor er det meget dejligt, at kostymet kan bøjes. Så hvis jeg står og laver te... Ej, skal vi lige demonstrere low-key? Ja. Kom. Skal vi det? Okay. For eksempel, du skal op og have din rekvisit, men Clara er der. På gangen, der har jeg no mercy. Der går jeg varm, og så må jeg håbe på det bedste. 1, 2, 3. Flyt dig. Diva in the house. Hvis jeg står og laver te, hvilket jeg oftest gør, fordi at jeg har sådan en vigtig og interessant rolle, så kan man bare, som Kamma gør nu, bare skubbe. Bare skubbe. Bare skubbe. Bare skubbe. Hvis jeg skal ind til min kæreste Tue, så gør jeg sådan her. Knock, knock, baby. Så venter vi. Det er sådan hemmeligt. Du er ikke velkommen her. Så kommer min kæreste Tue her. Nej. Han er her. Faktisk har vi samme hårfarve inde under hatten her. Vi ser, hvad for nogle snacks der er i dag. Vi har selvfølgelig gulerødder, æbler og brød. Og så har vi tic-tacs og slikpinde og myslibar. I dag der er vores anden sidste dag, og vi er faktisk i gang med vores tredje sidste forestilling. Jeg har det rigtig godt. Hvordan har det været at spille en forestilling, hvor du ikke skulle have lavet 3 lynskift, eller hvor mange gange? Det var sådan meget stille og roligt. Stille og roligt? Ja. Er I glade, Pia? Yeah! Anden sidste dag? Ja, det er sørgeligt. Er det sørgeligt? Det er rigtig det skal nok gå. Ja. Du var lige stand inde i hvor mange dage? 4? Nej, jo. 4 dage for Maja, fordi hun havde slået sin fod. Så var du lige på KI, skoleelev og bagråber. Tak for en fed forestilling. Okay. Gennem sang. Giv mig ikke det liv. Ja, okay. Du synger simpelthen whistle note til den sang, eller? Ja, mens jeg spiser det kys. Meget vigtigt for mig. Ja. Hvordan synes du gik i dag, Andrea? Første forestilling. Jeg vil sige minus 3 stjerner. Der var lidt problemer med lyset og med lyden, og altså første gang var meget godt, men jeg havde det også lidt dårligt, så det var heller ikke så godt. Eller hun skubbede mig, men det går hun altid, ja. Anden forestilling gik rigtig godt.
synes jeg. 4 stjerner. Ja, enig. Hvad synes du? Jeg synes, at festforestillingen, jeg laver kun noget andet. Og det gik okay. Men Augustas mikrofon var ikke tændt, til gengæld var Frejas. Ja, det var spændende. Og jeg faldt i søvn på scenen. Så faldt du i søvn på scenen? Ja, så det var ikke mit proudest moment. Så anden forestilling gik meget bedre. Nå, okay. Ja. Det var altid noget. Men vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Sidste dag. Vi er godt. Hej hej. Hej. I dag, der har vi sidste dag. Og som I kan høre, ja, Andrea, hun er allerede ked af det. Ikke mig, Andrea, den anden Andrea. Og det er selvfølgelig en mega trist dag. Og Jens, altså jeg tror, jeg har set 5 mennesker græde allerede. Nu kom Emma. Der er både, ja, det er en timelap, og så er der også et kamera der. Jeg har McDonald's med. Igen? Ja. Er det fries? Ja. Og en burger? Ja. Men der er fået fries. Trioen, te-trioen. Ja. Ikke også? Ja. We are here. Og vi er klar til at sparke numse. Ja. De sidste 2. Vi skal ud og sparke. Nej, Julia, syng den lige. Vi skal ud og sparke. Det kommer til at blive en trist dag og en glad dag. Men det har været en kæmpe fornøjelse. Det har været en kæmpe fornøjelse at være sammen med alle sammen. Og det har været et fantastisk forløb. Det har vi kommer selvfølgelig til at savne mere meget. Men vi er fandme også trætte. Men vi er også trætte. Altså det er hårdt. Man skal slet ikke undervurdere det. Vi har sidste forestilling. So sad. Hvad sker i dag? At feste, at vi har klaret os igennem det her forløb. Og spise slik og hygge. Det bliver meget mærkeligt, tror jeg, for mange af os, at der ikke er nogen juleforestilling i år også. At vi bare skal direkte. Og så er der juleshow selvfølgelig. Men der går et helt år igen, før vi kommer i glassalen. Det bliver mærkeligt. Vi er meget udkørte, men det skal nok gå, og vi er mega seje. Og vi har bare brug for at hygge i dag, tror jeg. Jeg tror, det bliver nogle gode forestillinger. Det tror jeg også. Og folk kommer til det bliver lort. Ej, Lukas, lad nu bare med at være så negativ hele tiden. Lukas er sådan en emo-mode i dag. Tue, han skal stadig have noget love, for det er hans sidste forestilling på Eventyr-teatret. Jeg skal nok give 200 love. Nu skal vi gøre os klar, og så skal vi lave opvarmning. Op til opvarmning sidste gang. Skal vi også lidt Vi skal også op og danse en masse gange. Og synge familie, venner og kærlighed. Jeg kommer til at savne det her. Jeg håber ikke, jeg virkede egoistisk for nogle af optagelserne, fordi der håber jeg ikke, at det gælder. Ingen slipper gennem livet uden ar. Det er noget alle vil. Men vend blikket mod det smukkeste vi har. Det er familie, det er venner, det er kærlighed. Der er glæder, der sover, der er gråd, grin og gys. Man bliver stærk, man bliver svag. Der er kriser, der går over. Der er mørke, der er lys. Men det gælder om at dele det med dem, man holder af. Vi må lære hele livet. Vi vil elskes, holdes af. Vi tager lykken helt for givet. Vær ikke bange. Hvad der er mit, det tilhører dig. Se, livet venter. Det ligger for din fod. Det er din vej. Så mange sange, som du skal slippe fri. Når du kender, vil jeg endelig være lige. Det er noget alle vil. Spørg mig, hvad blikket mod det smukkeste vi har. Jeg var lidt venner, det er
kager. Det er sandt, han kan godt være sur, og tit så giver han mig et fur. Tænker han trænger til et kram, skud han savner, der elsker ham. Om han kan jeg høre alle eventyr som det. Jeg kan ikke høre forskel. Det er det samme som den opdager. Kan man ramme sådan? Selvfølgelig kan man det. Kom så, der er så meget at klage. Det her, det er vejen, vi skal gå. Løft dit blik, så ser du himlen. I dag, der er den blå. Den er god. Taknemmelig over, at jeg har noget, jeg kan være ked af det over, hvis det giver mening. Hvor er du sød. Fordi jeg har noget, jeg har været så glad for. Og så at det bliver taget væk. Det er jo selvfølgelig, det føles vildt unfair. Men alligevel er jeg også glad for, at jeg får lov til at have oplevet noget, som jeg kan være ked af. Ej, hvor er du sød, Jan. Så sød. Altså, at gå ud af den scene, og så vide, jeg har lige sunget de her sange for sidste gang. Ja, jo, som ikke kommer til at være. Jeg arbejder meget sammen. Han er jo helt væk næste år. Ja. Han er helt væk. Men du har været glad for det her? Sindssygt. Det er vi glade for. Det er svært at forestille mig et liv uden det her nu. Nå. Jeg er helt glad for, at det her det ligesom er blevet en del af mit liv. Jeg vil lige gerne, men jeg vil lige gerne slutte. Vi siger tak for i år. Tak for et dejligt år. Ja, det har været pisse hyggeligt. Og så starter vi bare igen op til mig, ikke? Jeg håber, det bliver en god bagom video. Det håber vi alle sammen. Det gør vi i hvert fald. Og tak fordi I gider at følge med i vores lille eventyr. Og så siger vi ses til et andet eventyr, et nyt eventyr. Det gør vi. Er det ikke rigtigt? Som er... Vi elsker jer alle sammen derude. Bye bye. Pinocchio tjekker ud for sidste gang. Og Trine. Trine tjekker også ud. Så. Næste gang vi starter med andet akt. Og KI. Det har været en fornøjelse. Jeg elsker jer alle sammen derude. Farvel. Jens out. Pinocchio out. Og så skal lige epic outro musik på. Okay, Farvel. Farvel tilbage om. Ja, nu må du godt. 20. Sådan lidt blandet. Det er ikke så godt. Nej. Jeg har ikke grædt i dag endnu. Jeg græd i går. Farvel, jeg ved heller ikke om det er mit sidste år jo lige pludselig. Ej. Det er crazy. Farvel til Pinocchio. Måske lige gengælde min kærlighed til Vi ses i tog. Bye bye. Det er faktisk sådan, at mig og Larry vi bestemte os for at lave bagom sammen. Fordi Cornelia hun desværre ikke er med mere. Og jeg har jo ligesom brug for nogen at lave bagom med. Men sådan, Larry han har det lidt svært med kameraet. Han er blevet bedre, vil jeg sige. Men næste år, så kommer vi tilbage. Det var sidste KI. Ja. Og jeg har det så hårdt. Det er sidste gang, jeg risikerede mit liv ved at falde ned fra en trappe med en masse elastikker. Du er ikke død nu? Nej, og jeg er ikke død. Jeg var ved at dø til generalprøven, ikke også, Emma? Skal vi ikke smide Emma i vasketasko? Jo. Nej! Ses, Emma. Så går man for hende. Hun har været uartig. Vil du ud? Så er der kun én vej. Hej venner. Nu skal jeg op og lave lidt pinus til minus. En sidste gang.
Hej, det glemmer løgn, det gangsmand og klar. Scenen, hvor jeg skal sove et kvarter. Hej. Det her er Glimmerløgns takeover. Og den kommer lidt sent selvfølgelig. Fordi at, ja, det er sidste dag. Og det er mega øvrigt det sidste dag, fordi jeg har elsket at være med i Pinocchio. Det her er ikke min garderobe. Men jeg elsker det. Det gør jeg. Det var ikke det. Det har en meget underlig takeover. Okay, så det er sidste dag, og det er virkelig trist. Men på den anden side, så er jeg også mega trist. Så det er også okay. Men jeg har nogle beskeder, jeg skal give en besked til Andrea, som laver denne fantastiske takeover. Tak Andrea, det er simpelthen så sødt af dig. Altså det er muy bien. Og så håber vi, at den ikke kommer ud først om et år. Det kunne være mega fedt. Lige besked til Andrea. Tusind tak. Så besked til Lukas og Freja og Clara og Tu og Romeo og altså alle. Bare alle faktisk. Og alle dem i min garderobe og alle de små. Alle dem der er med i forestillingen. I er virkelig søde mennesker. Jeg kan virkelig godt lide at være sammen med jer. Meget tæt på det her. Okay. I er simpelthen så søde. Jeg er ægte 3D, jeg har Lapinus, Vitaminus, nu tager jeg Glimmerløgn af, og det er måske mit sidste år, måske er det ikke. Er du okay? Skal vi have skud? Emma, er du Jeg har grædt, og hun kiggede bare på mig sådan her. Du stod og snøftede lidt i Jens sang, hva'? Nej, var det faktisk fordi jeg er forkølet. Jeg tænkte nok, jeg var sådan... Jeg står og laver sådan en rigtig snotter lige inden jeg skal på. Så er vi her filme. For første og sidste gang, så er vi faktisk på kameraet samtidig. Ja. Tårne kommer på Axelborg. Alle. Nej, vi tager ikke på Axelborg. Vi er... Nå, nu må vi jo godt. Ja, det er det, jeg kommer til at savne. Vi skal være fucking stive, ja. Men vi siger tak for i år, ikke også? Vi siger tak for i år. Altså, tror du, Carlo kommer tilbage næste år? Hvem ved? Jeg tror ikke, det er mig, der skal spille igen til gengæld. Nej, men jeg tror altså, hun kommer tilbage. Jeg tror, Carlo har gjort sit comeback. Lukas! Vi laver... Men vi vil bare sige tak, fordi I så med. Og vi ses snart, forhåbentlig. Ja, og nu kan jeg love jer for. Tak for i år. Tak for i år. Og jeg vil sige tak for i år. Vi ses. Søren, det er altså din kæreste, det der. Ja. Men han får også lov at tage det med hjem. Jeg synes, Lukas er kæresten af alle. Ja. Det er han. Hvordan vi sagde mit slogan. Lad os gøre det i kor. Min debut. Det har været hyggeligt. Og at vi kommer til at savne jer alle sammen derude. Det gør vi. Men I er mega seje derude. Er det ikke rigtigt? I må have det godt. Og det må I. Bye bye. Hej.